energiforbedringer. Det skal gå hurtigere med at få fjernvarme og varmepumper ud til danskerne, hvis vi skal overholde nye krav fra EU om at energiforbedre især ældre huse og bygninger. Ifølge EU skal energiforbruget i huse nedbringes med 16% inden år 2030. Det kan kun lykkes, hvis udrulningen af fjernvarme og varmepumper kommer op i et tilstrækkeligt højt gear. Det konkluderer en ny analyse fra Finans Danmark. Udrulningen af fjernvarme og varmepumper lider lige nu under et fald i gaspriserne og høje anlægspriser, som har gjort det mindre vigtigt, mindre presserende for de danske husejere at kaste penge i energiforbedringer. Når gaspriser de går op og ned, så kan det være, at tilskyndelsen for nogen den ændrer sig. Så derfor er det vigtigt, at vi holder det her tempo i omstillingen, så vi både stadigvæk har tilskyndelse til at energirenovere derhjemme, det vil sige få isoleret tage, vinduer og lofter og alt muligt, men samtidig også få udrullet fjernvarme i tilstrækkeligt tempo, fordi ellers så når vi ikke det mål, vi skal. Og der, hvor man ikke kan bruge fjernvarme, ja, der skal vi jo så have varmepumper ind i stedet for. Skud til dig, Jens Nymark, som står med dem, der installerer netop fjernvarme og varmepumper. Spørgsmålet er, om de også mærker, at efterspørgselen er dalende. Ja, for her er en af de varmepumper, som Anna Jensen hun efterspørger. Varmvandsbolleren her, det kommer altså op her til morgen. Men der skulle gerne være mange flere af den her kælder i Lillerød, vi altså står i den her villa her til morgen. Fordi man skal nå de her grønne omstillingsmål. Og Holland, det er dig, der skal installere varmepumpen sammen med dine makker her i dag. Hvordan går det med at få opstillet de her varmepumper i forhold til, at vi jo altså har besøgt dig tidligere, hvor du havde utroligt travlt? Jamen altså, overordnet set går det jo fint. Det går for langsomt, men hvad kan man sige, sidst vi besøgte os, der var vi 16 mand høj, tror jeg det var, og det var i 2022. Gaspriserne var kæmpe skyhøje, og det hele gik jo også måske lidt for stærkt i virkeligheden. I dag er vi 8 mand og har skåret ned på omkostningerne, laver et anlæg om ugen, så det går stille og roligt, men vi kan godt tænke os, at det gik lidt stærkt. Og det kan vi jo så også se på rapporten her fra Finans Danmark. Hvis vi skal nå vores mål, så skal alt gå godt fra nu af. Så vil du kunne være med til at skrue op igen, hvis bestillingerne kommer? Det er klart, hvis der kommer flere ordre, så er vi også klar til at give op. Vi har været der før. Vi har setup'et, og det er der mange andre i branchen, der også har. Så leverandørerne har kommet efter det med alle maskinerne, der skal leveres, og mikrochipsene er i orden osv., så vi også havde udfordringer med. Så vi er klar, hvis der kommer mere gang i det. Det gør det også stille og roligt. Vi er fortrøstningsfulde, men det må godt være speed op, hvis vi skal nå de målsætninger, som er sat politisk. For det er jo interessant, du taler jo netop også om dine kollegaer i branchen, og derfor tror jeg, at jeg er glad for, at du er med. Du repræsenterer lige præcis de rigtig mange installatører, der skal have varmepumperne op og køre. Det kunne også være at få lagt fjernvarmerørene ned. Så hvad skal der til, for at vi skal tro på, at den her køreplan frem mod 2030 og 2035, den skal løse? Jamen altså først og fremmest, så er det jo vigtigt, at der er sådan en vidsthed for den enkelte om, hvad det skal foretælle sig. Man kan sige, rigtig mange går og venter på et klart svar på, om de får fjernvarme og hvornår de gør det. Vi har et issue omkring, hvordan tilskudspuljerne fungerer. De skal gerne være tilgængelige, når folk er motiveret og har behovet for at gøre noget. Og så kan man sige, så er der den sidste, som er svær rigtig at gøre noget ved, men som betyder rigtig meget, det er jo gasprisen, som jo, selvom den stadigvæk er ret høj, så er den faldet helt del siden toppen i 22. Og det har jeg jo så kæmpet for rigtig lang tid. Tilbage i maj, der gik I ud 2 arbejdsgiverorganisationer, Dansk Erhverv og Jer i Teknik, og sagde, her er 31 forslag til at prøve at gøre det bedre. Hvor er det, at I faktisk vil se problemet for at kunne nå i mål? Er det mangel på arbejdskraft? Er det teknisk udstyr? Eller er det politisk vilje? Eller er det også forbrugere? Jeg vil sige, for de første 2 ting, der er vi sådan set i mål. Så forbrugerne, de skal være klar til at handle og agere. De skal have klar besked om, hvad de kan gøre og hvornår. Og så skal politikerne selvfølgelig sørge for at sende nogle klare signaler om, at så er det nu kommet i gang. Ja, for at komme i gang med at holde nu, men det er også det, du siger, at I er sådan set klar til det her. Men det er jo også en udskrivning for ejeren her af villaen. Vi snakker jo altså 6 cifre for at få sådan en varmepumpe op og stå. Kan du godt forstå, at der er forbrugere, der siger, jeg lader lige gasfyret hængende over på væggen, hvor du altså lige har pillet ned? Ja, altså i realiteten kan jeg jo godt forstå. Jeg forsøger også at forklare, når jeg er ude hos kunderne, hvor god en investering det her er.
man skal jo se det i lyset af, at boligen bliver mere værd. Det bliver nemmere at sælge, energimærket kan forøges, og der er tilskudsmuligheder at hente. Nu puljen godt nok lige lukket, den åbner igen til næste år. Men der kan man få 17.000, og der er håndsudrækninger for bankerne, der er nogle favorable energilån, man kan få, nogle gode renter, og der er masser af tiltag, der er lavet til, at man kan investere i det her. Man skal simpelthen bare tage springet, fordi det er en god investering, ligegyldigt hvordan du vender og drejer den. Så. Jeg kan også huske, du og kollegaer siger det her med, at der er puljer, så løber de tør, så har I ikke noget at lave, så kommer der en ny pulje, så har I mega meget at lave, Troels Hartog. Er det vejen at gå, at det er puljer, der svinger så meget, eller er I ligesom Finans Danmark fortæller for, at det er et fradrag? Men jeg vil starte med at sige, at det er meget bedre med puljen nu, end der har været tidligere. Man fra myndighedens side har man gjort meget for at få det til at fungere, men det er klart, vi ser egentlig helst, at man kommer ud af det her puljecirkus og indfører et generelt fradrag, som er til at forholde sig til for den enkelte, og man ikke skal gå og vente på, at en pulje er åbner, eller hvad der nu skal ske. Mange tak skal I have begge to. Vi må hellere komme ud i kælderen, så I kan få sat varmepumpen op på kunden her.